Hej 4LLMM. Så er det tid til lidt sommersjov og en sommerkonkurrence her i Minecraft. Når man starter her på serveren, så skal man den her vej. I må selv prøve at finde vej. På en eller anden måde, hvordan I kommer herud. Så I skal herover i den lille lejr, vi har her. Og her starter konkurrencen. I kan se her har alle hver sin adgang til banerne. Man må kun gå ind af sin egen. Selvfølgelig. Så hver uge så vil der være en ny challenge. Her. Første mission. Den lyder sådan her. Det er til den her uge. Den hedder Byg dit eget hus. Den må maks være 10 x 10 x 10 blokke. Og det er den 16. der vinder. Så den der bygger sin verden det 16. hus inden for størrelsen her vinder. Så går vi sammen, så laver vi en afstemning, hvor man selvfølgelig ikke kan stemme på sit eget hus, men man skal stemme på de andres, og så ser vi hvilket hus der vinder, og præmien er en is. Der er selvfølgelig nogle regler. Det er meget vigtigt, at man aldrig kigger rundt på de andres verdener. I er delt ind i hver jeres område. Så hvis nu kigger her, så er der en, der har området her. Man må selvfølgelig ikke gå om på den anden side af væggen. Man må ikke slå hul i væggen. Man må ikke ødelægge selve væggene og banen rundt her. Tunnelen, der er bygget. Man skal holde sig inden for væggene, også dem, som er lave. Selvfølgelig kan man dykke under dem. Det må man ikke. Man kan også hoppe over nogle af dem. Det må man heller ikke. Det kan også være, at man finder et hul i en af væggene. Det må man ikke kigge af, og man må ikke bruge det. Man kan også kravle op i et træ og kigge ind til dem ved siden af. Det må man heller ikke. Kommer man til det, så skal man skynde sig at løbe videre. Hvis I finder en fejl, et sted hvor I kan kigge ind for meget, eller et sted hvor I kan slippe igennem, så sig til. Så får jeg bare rettet det. Men ikke noget med at grave under, ikke noget med at kravle over eller noget. Væggene fortsætter jo helt op, lige så højt og lige så langt ned som de kan. Også selvom de nogle steder er helt lave. Så for den spiller, der får adgang til det her sted her, der ankommer man fra sin tunnel hertil, hvor man så lægger sine ting i kisterne, hvis man har noget med. Man må ikke have hverken værktøj eller materialer eller noget som helst. Alt skal lægges her, hvis man har noget. Alt hvad man skal bruge, det må man selv høste. Alle værktøjer man skal bruge, alle kister, alt opbevaring, alting skal man selv finde og bygge helt fra bunden af. Så her skal der bygges et hus et eller andet sted på grunden af den spiller, der nu ender med at få den her bane. Det er ikke fordi den er så lang, man kan se hernede til. Og så er der 6 baner. De er alle sammen delt ind stille og roligt med tunneller, og så mur rundt om på alle 4 sider. Og så gælder det sådan set bare om at bygge det sejeste hus. Og så laver vi en afstemning, som sagt, og så finder vi ud af, hvem der skal have lov til at vinde. Men husk nu reglerne. Ikke kigge ind til hinanden. Aldrig gå ind på hinandens bane. Og ikke noget med at bruge materialer udefra. I må kun bruge de materialer, I selv høster ind i jeres egen verden. Hvis man gerne vil slippe for, at andre skal ind og se ens verden, når man er færdig med at bygge, så kan man ligesom mig lave et screen, en skærmoptagelse af ens hus, og man kan forklare, hvorfor man godt kan lide den, og hvad den er god, og så kan vi dele den med hinanden. Men det tager vi, når vi når dertil. Lige nu starter vi med første konkurrence. Byg dit eget hus. 10 x 10 blokke. Den 16. vinder. Så god fornøjelse med det. Og der var forresten også lige en ekstra detalje. Husk, man må selvfølgelig hverken kunne flyve, eller noget som andet. Ingen snyderi. Det gælder for alle tricks. Man skal bare gøre det helt fra bunden. Bygge helt fra bunden.